Else, du har lige været med til vores helt nye mærkesvømningsevent ned i Flintholm Svømmehal. Hvordan synes du, det var? Jeg synes, at det var utrolig godt, og det var meget positivt, fordi altså alle børnene var utrolig søde og meget engagerede, og jeres træner er helt formidable til at få dem til at lave alt muligt. Og hjælpetrænerne er jo også et kapitel for sig. De er så dygtige. Så det var en stor, stor glæde og fornøjelse. Det er kun at anbefale. Hvad lavede du som frivillig ned til mærkesvømning? Jeg var sammen med de helt små, og vi skrev så diplomen ud til dem og forberedte det og gav den til de små. Og de blev bare så glade for både at få et diplom og et fint klistermærke, og så fik de et glas saftevand, og det var også rigtig godt. Dejligt. Tak for det. Så tak.